My god, oh damn. What's up, bitch? Oh, der kom jeg med min Deagle. Beep beep deep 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 beep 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 beep. Hello. Shimmy yo. Wait. La. Bro, what the fuck? Hvad er jeg gjort der? If you vote yes, you gay. Det vil jeg sige. I'm gay. Okay. Op her. Du kom nu. Fuck! Shimmy yo. Du kan godt lide min skin. Skal vi ikke? Ja. Du kom, jeg tror vi dør lige om lidt. Vi har ikke lavet et skid ud af drømme. Dude. Hvad fuck du ikke? Hov. Fuck, jeg er så færdig, men jeg kan købe ud det her også, altså. Jeg har ikke engang vundet en eneste runde. Tak for skinnet. Okay, det er fucking perfekt det her. Okay, så står den bare op nu. Ja. Du er Hey, du sjov. skal ikke skyde mig. Det gør jeg ikke, men det er sjovt. Fordi så får du banden. True. Skidget, okay? Jeg har brugt alle mine fucking penge på det her. Og så kommer du her, din fucking fede taber. Oh shit. Men det var sjovt. Fuck! Bro, no, stop! Fuck, du er dårlig! Nej. F nej. Eller F nej. F nej! Fuck nu, ej! Taber. Fucking taber. Gør det. De fucking taber. Gør det. De vil. Jeg sværger, gør det. Gør det, Trans. Gør det. Klunker eller trans? Der blev bandet. Ja, er du færdig? Ja, tak. Nej, fuck på jorden. Holy shit. Gangbangede vi vel. What? Monkey. I think it's not bad country. Really really friendly people, and in my opinion, and country is fine. It's my opinion. Nej. No! Oh, sorry! Go. Fuck! Jeg køber en Deagle nu. Boost mig, boost. Så op med det. De her. Nice. Ikke wash. Nice. Det er hvis vi 100. Ja. En skadet. De skal se hvad freedom er. Amerikansk freedom. True. Boost.
Er de her? Ja, den ene var... Den anden er her, dude. Jeg kan mærke det. Ja, den er bombe. Fuck, det er helt sjovt at have en M2. Det er så Jeg troede ærligt at jeg var døde. Har du ikke lige min M2 til mig, dude? Jamen, jeg har en AK. No, please, dude. Den M2. Det er amerikansk. Please, dude. Trans, hvis du ikke gør det. Så køber jeg dig noget andet. Hvad vil du have? Jeg vil have en M4A4. Jeg har ikke engang råd til. Jeg skal jo ikke til det. $50 væk på selv. Fuck på grineren. Og det er det eneste grund, så du spurgte det ved. nej, jeg gad faktisk gerne have den. Nej, det er hacks, de der. Hacks. Tag min M2. Tager du ikke min M2, hvis du vinder? Damn. Hacks. Jeg mistede min M2, dude. Fordi jeg tog den ikke. Nej, jeg tror faktisk ikke. Det var ikke det værd at tage. Det var ikke værd at tage. Kan jeg købe endnu en M2, hvis jeg lige refunder ad? Fuck, det har jeg ikke råd til. Jeg køber ikke noget. Jeg har brug for en M2. Du må sætte pris på, at jeg offrer mig selv. Ja, det koster... Og jeg sætter ikke... Men nu kan jeg købe en M2, dude. Bro, I don't give a shit. Bare hjælp mig. Bro, det hjælper sgu noget til at købe en M2. Jeg ved ikke, hvad du snakker om. Kan du booste mig? Ja. Nej, jeg booster dig. Shit. Jeg har det. Der er en, hvad hedder AK, dude. AK! Hvor? Her! Ja. Fuck, han har et lorteskin til den, men okay. Booster, nej, jeg... Han er evig. Jeg er nødt til at reload, det er så fucking lang tid. Og han er her. Der, diffuse. Godt. Ja tak. Kører jo. Det kører med M2! Ja, faktisk. Nej, nu har jeg ikke min M2! Driving. La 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 la.